Der var masser af gæster, der for Aarhus fejrede Ulla Warming, der i 25 år har været fagligt valgt. Rigtig hjertelig tillykke med dit jubilæum, Ulla. Gæsterne blev naturligvis budt på mad, øl og kaffe med kage, men der var også gensynsglæde og taler om tidligere tider. Ulla Warming blev i 1987 valgt som næstformand for det daværende Husligt Arbejderforbund i Aarhus og deltog meget aktivt i den proces, som betød, at fagforeningen i 1994 dannede FOA Aarhus sammen med Dansk Kommunalarbejderforbunds lokale afdeling. I den nye fagforening blev hun formand for køkken- og rengøringssektoren, som hendes sektor hed dengang. Det har du været med til at skabe i forhold til køkken- og rengøringssektoren. Siden da er der sket mange ting, og i dag kunne formand for kost- og servicesektoren i forbundet som en nyhed fortælle, at det efter mange års kamp er lykkedes at få servicelederuddannelsen godkendt. Og lurer mig om ikke, at det skal være Aarhus, som er den første, der laver serviceassistentlederuddannelsen. Det var selvfølgelig ikke den eneste gave, Ulla Warming fik, og gavebordet vidnede der også om mange års engagement. Receptionen sluttede i dag kl. 17, og jubilaren genoptager efter en fortjent weekend arbejdet mandag morgen.